Grindsted. En dansk industriby med en mørk bagside. Under byens gader og i vandløbet. Grindsted Å gemmer sig en af Danmarks mest omfattende jord- og vandforureninger. Nøglestoffet. Et giftigt, kræftfremkaldende kemikalie, kaldet vinylklorid. Fra 1924 og langt ind i 1977 brugte det kemiske værk Grindstedværket her. Her blev der produceret en lang række kemikalier, lægemidler og hjælpestoffer. Uheld, spildevandshåndtering og deponering af affald har efterladt dybe spor i jorden og i grundvandet under byen. Vinylklorid er en kloreret forbindelse, som er et nedbrydningsprodukt fra nogle af de opløsningsmidler, der blev brugt i industrien. Stoffet er giftigt og kræftfremkaldende, og det må kun findes i ekstremt lave koncentrationer i vand. I dag er det kontrolleret, at jordens forurening har spredt sig med grundvandet mod Grindsted Å. Hvert år siver omkring 200 til 205 oktadive kilo vinylklorid ud i åen fra den forurenede zone. I dele af åen er koncentrationerne af vinylklorid op til flere hundrede gange over det tilladte vandkvalitetskriterium. Forureningen har konsekvenser for miljøet og offentligheden. Fiskeri er forbudt, og der er badnings- og kontaktforbud flere steder langs Grindsted Å. Det er ikke en simpel sag at rydde op. Forureningen regnes som en generationsforurening. En langvarig, kompleks sag, som forventes at tage årtier og hundreder af millioner kroner at håndtere. Vinylkloridforureningen i Grindsted er et eksempel på, hvor store konsekvenser tidligere industridriftsrutiner kan få for miljøet. Oprydningen er i gang, men det er en lang rejse for Grindsted og andre dele af landet.